Lektionsstudier er en metode, som et lærerteam kan bruge til at udvikle ny viden om undervisning. Metoden stammer fra Japan, hvor den er blevet til gennem mere end 100 år. Et lektionsstudium gennemføres af et lærerteam under tiden med en ekstern vejleder. Aktiviteten består af tre dele. Planlægningsfasen, hvor lærerteamet identificerer det undervisningsfaglige problem, der skal arbejdes med. Det handler typisk om, hvordan man kan nå bestemte faglige mål. Dernæst planlægger de en lektion, som kan belyse problemet, f.eks. ved at afprøve løsningsmuligheder. I observationsfasen gennemfører en lærer fra teamet den planlagte lektion. De andre lærere observerer lektionen sammen med lærere og eksterne gæster. I refleksionsfasen deler alle observatører observationer, som kan bidrage til at belyse problemet i lektionsstudiet. Der afsluttes med perspektivering fra en ekstern gæst. Denne video er fra et projekt på Midtjyllands Gymnasium, hvor en gruppe lærere videreudvikler en lektionsplan i matematik i lektionsstudieformatet. Den problemstilling, eleverne arbejder med, er at etablere en festivalplads og argumentere for, hvordan festivalpladsen kan hegnes ind, så der kan være flest mulige deltagere. Problemstillingen har tidligere været udgangspunkt for en lektion i en anden klasse. Jamen, vi skal jo have planlagt næste runde af vores lektion. Og vores mål har jo været at få eleverne til at komme godt i gang med optimering og den her hurdle med at skal opstille et funktionsudtryk, så vi kan gøre det lettere. Og jeg tænker, hvis vi kigger på konteksten med festivalpladsen, så er vi enige om, at den holder vi fast i, at det fungerede okay i første runde. Vi kunne ændre på nogle ting i forhold til første runde. Altså, vi havde den her komplikation med formuleringen i spørgsmålet. Altså det her med, at vi spurgte om, at hver festivaldeltager skulle have 1 kvadratmeter. Mm. Altså, det kunne vi måske udlade, sådan at selve problemstillingen bliver mere enkel. Ja. Ja, det gav helt klart noget støj. Ja. Ja. Netop, at hvis vi får ændret længden af hegnet, det kunne måske gøre noget i vores forventning til at kunne bruge nogle flere af de værktøjer, de er til rådighed til at kunne løse problemet. Ja. Ja, så vi vil gerne, at de enten går regressionsvejen, får en parabel, begynder at interessere sig for, hvor kommer parabelen fra. Ja. Eller de går tilbage og siger, okay, vi kan faktisk se, der er noget, der er maksimalt, og hvordan kan vi argumentere ud fra vores areal og længdeformler. Så tænker jeg nemlig, at den her klasse, den er så gået i gang med differentialregning og kender noget til det her. Så det bliver rigtig interessant at se, om de kan aktivere den viden i den her sammenhæng, kan man sige. Mm. Fordi vi har ikke arbejdet så meget med optimering, men de kan differentiere, kan man sige. Men spørgsmålet er, om de aktiverer det i den der situation, hvis de har et andet græspolonum. Mm. Ja. Så det er også noget, vi skal observere efter. Helt sikkert, ja. Ja. Velkommen, Anse, til matematik. Og første opgave, det går simpelthen ud på at komme et bud på, hvordan vi skal indhegne den her festivalplads, når vi har 217,5 meter af hegn. Og vi har de her tre sider, vi skal have indhegnet. Så ja, det får I 3 minutter til. Jeg vil sige, at 2 siden er festival. Så det kommer lidt an på, altså hvordan man fordeler de der 217,5 meter. Det er, hvad der kan ske, når man får 3 minutter til at lave noget matematik. Der er rigtig mange, der får sikkert det samme, og som Victor sagde, de bruger samme metode. Så lad os lige kigge det her efter i sømmene. Hvad sker der her? I jeres gruppe her, gruppe 6, I fik det her svar, som rigtig mange fik. Hvordan har I tænkt? Jamen, vi tog vores 217,5 meter hegn, og så de blev med 2. Altså, fordi vi ville have den på det lange led, så ville vi have den længste. Og så tog vi så de 108,75 og delte med 2 igen for at få de 2 andre sider, så vi brugte alt vores hegn. Så nu skal I overveje, hvordan kan vi lave den her festivalplads så stor som muligt? Så hvordan skal det stille hegnet? Skal det være, sådan som mange af jer foreslår, jeres bare første bud, kan man sige, at længden skulle være 108, og bredden skulle være 54? Eller findes der en bedre måde, sådan at pladsen bliver større, simpelthen? Ja?
Men du kan også bare gå ind på tabellen og aflæse. Og så står det ikke, den er bare. Den er jo okay, så okay, vi starter bare. Altså, jeg måske kun med at forvirre en gruppe, det kan også være. Her har vi i hvert fald det største areal. Der står 11.750. Det er i hvert fald mere, end det vi fik herover, kan man sige. Ja? Prøv at forklare det. Ja, vi fandt ud af, at først der regnede vi ud til, at det var det mest ligelige. Ja. Og så bagefter så prøvede vi at regne, hvor at siden skulle være 60. Ja. Okay. Så vi ville undersøge, om det var ligesom en stor side, ja, om det var bedre. Og vi skulle også være over 100 med den her længde, før det gav mening. Okay. Og så er der alle, altså der er rigtig mange her, der siger, at det maksimale skal være 5.913 kvadratmeter. Og så er der forskellige argumenter. Lad os høre nogle af argumenterne. Ja, vi tog forskellige længder og bredder og bare prøvede. Og, og det gik kun nedad. Altså, det var sådan lige det, var det højeste og top på. Det var trial and error, for at sige. Ja. Hvad har du gjort her? Der prøvede bare at se, hvordan det ville se ud, hvis man så ligesom lavede det til en funktion. Så nu har vi løst det ved hjælp af differentialregning, og vi har løst det ved hjælp af regnearkmetoden. Man kunne også, hvis jeg nu... man kunne også have brugt den grafiske metode, simpelthen. Det er måske, kan jeg huske, den der forskrift der. Prøv lige. Et tredje gang, vi genfører den her lektion. Og man kan sige, i forhold til sidste gang, så gjorde vi nogle forændringer. Det kan jeg måske nævne. Altså, vi lavede hegnet lidt længere. 217,5 meter i stedet for 205. Og formålet med det var, at... vi håbede, at eleverne ville i den første fase der ville komme med flere forskellige punkter, kan man sige. Flere forskellige bud. Og det kan man hurtigt konkludere, at det gjorde de ikke, kan man sige. Og det andet, jeg kan nævne, det er, at den her klasse, den er godt i gang med differentialregning, i modsætning til de klasser, vi har prøvet den her lektion på tidligere. Så jeg er lidt spændt på at se faktisk, om der var nogen, der ville tage differentialregning i brug, kan man sige. Og det var der egentlig ikke, men i opsamlingen kom ind på det, kom eleven faktisk på banen. Og når de så ikke har forskellige metoder, altså vi har tænkt, der ville komme forskellige metoder op, så bliver udfordringen for os i det, vi havde en intention om, så bliver det svært for os at få dem til at kunne argumentere for deres metode og argumentere for, hvordan de kom frem til det. Fordi de, altså hovedparten af alle grupperne, det er jo, de prøver sig af i forhold til det, de startede med på den ene eller anden side, i stedet for, at de med forskellige metoder nåede frem til et formudtryk, de så kan argumentere ud for. Ja, altså det her med, at der er en første og en anden runde, jeg synes, det fungerer godt også. Og så er det rigtigt, at så er der mange enslydende besvarelser, og de kommer sådan rigtig langt til målet, uden at komme omkring det metodiske arbejde, vi gerne vil have det til, ikke? Og skyder man så sig selv i foden eller ej? Det gode ved, at vi netop har den første fase, det er, at hvis jeg lægger mærke til det, så gruppe 4, det var faktisk dem, der egentlig ikke havde helt forstået, hvordan længde og bredde hørte sammen. Og det var faktisk dem, der endte med at komme med løsningen. Så de var jo blevet tabt fra start der, og måske kommet videre, hvis de ikke havde fået den her første fase med. Så er det her med at ændre omkredsen af hegnet fra 205 til 217,5. Det gav så ikke den gevinst, vi havde forestillet os. Og vi er nødt at snakke en pause om det der med, jamen skal det være 300 meter i stedet for, så man oplagt tredeler, ej, altså længden rundt, og så er der noget, vi kan tale ud fra der, og så rammer de ikke lige ned i det rigtige fra start. Den her lektion illustrerer vel nogle problemer, som på en vis måde er der på langs af skolesystemet i matematik, i hvert fald fra 7. og 8. klasse og så op til de færdige med gymnasiet. Og det er det her med algebra og brugen af algebra og betydningen af algebra. Des flere af den her slags situationer, de møder gerne mange flere, både i første og 2. G, hvor algebra bliver et værktøj til at validere og ikke bare regne et eller andet ud, som allerede er algebra. Des mere vil den her slags situationer også komme til at lykkes, og des mere mening vil optimeringsproblemer og differentialregning også måske komme til at give for dem.
Så det er en lektion, der gerne må multipliceres og varieres gennem hele gymnasieforløbet i virkeligheden. Og nu selvfølgelig her i 2.G med den særlige forårsag, at man også skal inddrage differentialregningen fra kernestoffet. I lektionsstudier, der prøver man så at konstruere en problemstilling, ofte fra, som ofte er virkelighedsnær, som eleverne så skal løse, eller de bliver udfordret. Og så er tanken jo, at de, altså eleverne, at de gennem arbejdet med den her udfordring, at de så udvikler sig matematisk. En af fordelene ved lektionsstudierne, det er, at man får sikret sig en efteruddannelse af sin faggruppe. Så vi er gået hos os fra at have flere på ekstern efteruddannelse til at finde projekter, hvor vi har en form for intern efteruddannelse. For os som ledelse er vores rolle alene at skabe en ramme for, at det er muligt at gennemføre de her lektionsstudier. Og man kan sige, det drejer sig jo skemateknisk om, at man kan få planlagt, at lektionen den bliver gennemført med de lærere, der er knyttet til det team, at de kan være med undervejs i gennemførelsen af den her lektion. Det, der slår mig mest som forskning ved lektionsstudier, særligt i gymnasial sammenhæng, det er, at vi har nogle spændende diskussioner om matematik. Helt tæt på den enkelte lektion. Fordi det, lærerne brænder for, og som vi brænder for på en måde også, det er jo at få matematikken ud til eleverne, få matematikken gjort levende for eleverne. Når eleverne sidder i den her situation med undersøgelsesbaseret undervisning, så kan de ofte reagere med en sådan lidt en undren i forhold til, hvad der forventes af dem. Og den synes jeg er meget interessant, fordi den peger både på dem, må jeg sige, og på mig selv, fordi det skal rammesættes, så de forstår, at de skal slippe sig fri i det. Det er min opgave, og samtidig så skal de jo også give slip og prøve at lære matematik på en anden måde.